Det her er til dig, der er så træt af at få spørgsmålet, hvorfor går du ikke bare? For du har sikkert stillet dig selv de samme spørgsmål om og om igen. Du ved godt, at den relation, du er i, den ikke er god for dig, den gør dig ondt. Måske er du endda gået flere gange, men du ender alligevel altid tilbage og tænker, at den her gang, der bliver det hele anderledes. Eller måske er du brudt ud lige nu af relationen, men du er stadig i tvivl, om du har gjort det rigtige, og du kan stadig ikke slippe den her person ind i dit hoved. Og det er her, at mange begynder at dømme sig selv og tænke, hvad er det, der er galt med mig? Hvorfor savner jeg et menneske, som både gør mig ondt og sårer mig? Hvorfor går jeg tilbage, når jeg godt kan se, at det her det ikke er godt for mig? Og det er der en meget klar forklaring på, og nej, det handler ikke om, at du er svag, eller at du mangler viljestyrke, og det handler heller ikke om, at du bare skal tage dig sammen. Det handler om traumebonding. Når du igen og igen bliver trukket ind i en relation med varme, kærlighed, håb, undskyldninger måske, og bagefter bliver mødt med kritik og kulde og ignorering og manipulation, så bliver din krop og dit følelsesliv fanget i et mønster, som binder dig til det her menneske på en meget usund måde, som er rigtig svær at forklare, hvis man ikke selv har oplevet det. Så derfor så kan du godt vide med dit hoved, at noget er forkert, og alligevel kan du savne personen og håbe, at det hele vil ændre sig og gå tilbage igen og igen. På mit lydforløb, hvorfor går du ikke bare? Får du hjælp til at forstå, hvad det er, der holder dig fast, og hvorfor det føles så svært at gå. Tilmeld dig herunder og kom i gang og få adgang til det med det samme.